Hej, jeg hedder Annette Dollard. Tak fordi du har klikket ind på min side. Jeg vil gerne fortælle en lille smule om, hvad jeg laver. Jeg er forfatter, har skrevet flere bøger. Jeg har blandt andet skrevet nogle børnebøger. Den første, jeg fik på markedet, det er den her. Den hedder Kamilleblomst. Og hvis du gerne vil vide mere om den, så kommer der lidt oplæsning og lidt oplysninger om den. De kan findes på min hjemmeside www.annettedollard.com. Jeg har også skrevet en ungdomsbog mere. Den hedder Control Alt Delete. Den ser sådan her ud. Det er den nyeste bog, jeg har. Og den kan du også se mere om på min hjemmeside. Samtidig så har jeg også skrevet lyrik. Jeg har udgivet en lyriksamling, som hedder Nattevandring. Den blev udgivet for et par år siden. Det er faktisk meget gamle digte. Det er digte, jeg skrev, da jeg var helt ung. Jeg har været 21-22 år, da jeg skrev den her. Og om ganske kort tid, der kommer ikke efterfølgeren, men faktisk en bog, der ligger før det. Det er en samling af digte, jeg skrev fra jeg var 15 til jeg var 20. Den hedder Vokseværk, og den udkommer om ganske kort tid. Lige nu er jeg i gang med at skrive en bog, som kommer helt over en anden genre. Det er en fagbog, der hedder Kunsten ikke at brænde broer. Den handler om hverdagskommunikation og alle de der dumme misforståelser, som vi alle sammen har prøvet at lande i, og som egentlig er ret simple at undgå, hvis man tænker over nogle få ting. Der er blandt andet et drejefodsprincip, som jeg omtaler i bogen, og det kan du høre meget mere om, når den kommer ud. Jeg regner med, at den kommer ud her i efteråret 2017, og jeg vil løbende fortælle en lille smule om den. Men du er meget velkommen til at følge mig, enten ved at læse de blogindlæg, jeg laver på min hjemmeside. Du kan også skrive det op til et nyhedsbrev der. Og så har jeg også en Facebook-side, som hedder Annette Dollard Forfatter, hvor der også bliver postet, når der sker noget nyt og interessant. Jeg håber at høre lidt mere fra dig, men tak for interessen.